Nu er jeg tilbage igen. Jeg har lige spist middagsmad. Min storebror sidder ham. Ikke drøjt mig. Han spiller Roblox. Jeg har aftalt at spille med ham. Så jeg skal skynde mig. Jeg har de her 2 ting, jeg ikke har smagt før. Jeg starter med den. Må jeg godt være med? Ja. Så kan jeg. Jeg vil også lige... Hej. Hvorfor er du hele tiden med i min video? Jeg er også YouTuber. Det er han. Jeg Hvis I ikke er fan af ham. Alle. Og hvis I ikke har subscribet, så subscribe til mig. Og mig. Måske få link i beskrivelsen. Og selvfølgelig subscribe til hende, men helst til mig, fordi jeg... Jeg har fået hans YouTube-video. Dem beholder jeg stadig. Ellers får jeg altså ikke hans kanal af. Nej. Eller jo. Nå ja. Nej, jeg har ikke sagt nu. Nå, men det er det her, vi skal smage. Hallo. Det er ikke. Det ser lidt nastigt ud. Skål til jer. Ikke nu. Og skål til... Ja. Skål til 3, dig. 2, 1. Hvad er det? Er det marcipan? Ja. Og jeg elsker marcipan. Jeg elsker, man ikke kan se et hoved på grund af Hvorfor det. holder du talen? Jeg holder den bare lige. Det er ikke bare lidt med. Jeg holder den. Nogle gange er han min kameramand. Det skal du nogle gange være. Det smager meget godt. Hvad giver du den? Det er ikke det bedste. Nej. Nej. Men hvad giver du den? 5,5. Og det kunne godt være bedre. 10,5. 10 ud af... 10 ud af 10. Nej, 10 ud af... 10 halv. 10 ud af... 10,5. Ja, 10 ud af 10. Men... Ej, jeg skal give den lige 8 eller sådan noget. Ej, ja. Det kan godt være, den er bedre. 8 ud af 10, mener jeg. Jeg skal den 4. Nu skal vi smage den næste ting her. Ja, en skumpegus. Ja. Og så skal jeg har lige fundet noget andet. Har du gjort nu? Jo, nu. Jeg har bare ødelægget hovedet af den. 10. Nej, 10 ud af 5. 5 ud af 10. Det er det. Ja, 5 ud af 10. Nej, videre til næste. Og så den er jo bedre end den anden. Ja. Og kukken, jeg har. Jeg giver den noget. Ja, vi skal lige vise noget, hvad man kan med dem her. Ja. Nu er vi... Og vi skal lige vise noget. Ja, man kan søge det der sammen. Det tykker vi. Her. Tak. 3, 2, 1. Så er den lige. Så ja, det smager Men meget for godt. blå tunge.